I går der havde vi besøg af 2 7. klasser fra Virklund Skole og en 7. klasse fra Sølle Skole. Og de skulle så igennem en række besøg med os, HTX-elever. Og der lavede vi på et af de her værksteder noget, der hedder madpakkeanalyse, for at finde ud af, om de spiste den mængde kulhydrater, fedt og protein, de skal have i deres næring i løbet af dagen. Og vi ved, at kulhydrater skal være med 55-60%. Det skal man have i løbet af dagen, det mængde. Og fedt, der skal man have maks 30%, og protein skal man have mellem 10-15%. Og så har vi så analyseret de her 3 piger, vores gruppe havde ansvar for deres madpakker. Ja, og så har vi den første pige her, som Sara, og hendes madpakkes indhold af proteiner og kulhydrater og fedt. Og hun spiste 52% kulhydrater, hvilket er en fin mængde, og 26% proteiner, hvilket er for mange, og 22% fedt, som er et flot antal i forhold til, at man maksimum. Så har vi nummer 2 pige her, som hedder Mathilde, og hun spiste 60% kulhydrater, hvilket var knap maks antal, så det har hun styr på. Så spiste hun 12% proteiner, hvilket passer til den mængde, hun har spist mellem de 10-15%, og 28% fedt, hvilket også passer med, at hun maks kan spise 30. Så det er, hun spiser rimelig varieret og sundt. Lad os bare sige det sådan. Og så har vi den sidste, Emma her, som spiser 80% kulhydrater, 12% protein og 8% fedt. Og det er måske ikke lige den sundeste livsstil, fordi hun får for lidt fedt og får alt for mange kulhydrater. Men man kan så sige, at proteinerne har hun så styr på. Ja. En af de andre workshops, vi havde, var, at vi skulle finde livszonen. Og det vi gjorde, var, at vi havde en lampe med 3 forskellige pærer. En med 18, 28 og 42 volt. Og så havde vi også et stativ med en solcelleanlæg, hvor vi så skulle måle, hvor mange antal volt, for eksempel den med 28 volt, den gav, eller hvor langt mange volt der var, eftersom den stod 50 cm væk fra lyset. Og så efter vi havde målt den fra med 28 volt med 50 cm og 90, så skulle vi skifte over til 18 volt, hvor vi skulle måle fra 29 cm og 78 cm. Og så til sidst kom vi til den med 42 volt, hvor vi skulle måle fra 52 cm og 110. Og så har vi sådan en graf, der viser med hvor meget den gav fra i volt fra de forskellige antal pærer. Og så her imellem, så har vi så livszonen. Den sidste workshop vi var i, var så den her, hvor vi skulle lave en varmluftsballon. Vi brugte et meget simpelt design, hvor vi startede med at have en plastikpose her. Så havde vi rundt i plastikposens åbning, der havde vi noget kobbertråd. Det gik rundt der for at holde det på plads. Så havde vi noget andet kobbertråd, der gik herned til. Og hernede havde vi så en aluminiumsbakke, så vi havde noget sprit og noget vand i, som vi kunne lave noget ild og varme. Og det var så meningen, at vores ballon så skulle stige opad. Det gik bare ikke helt så godt.